Danmark har besluttet at gøre sig fri af fossile brændsler. For klimaets skyld, for økonomiens skyld og for at gøre sig fri af ustabile lande. Allerede i dag leverer vind og sol en stor del af Danmarks energi. Og den udvikling vil fortsætte. Men vedvarende energi er en stor udfordring for et energisystem, der er bygget til fossile brændsler. Energiproduktionen fra sol og vind fluktuerer. Den svinger, som vinden blæser. Så hvilken vedvarende energi skal træde til, når der ikke er sol- eller vindenergi til rådighed? En anden stor udfordring er transportsektoren. Hvordan får vi skabt et energisystem på vedvarende energi, hvor også biler, skibe og fly kører på fossilfri energi? Et godt bud på et energisystem, der kan sikre et Danmark på 100% vedvarende energi, kaldes for Smart Energy Systems. Et sammenhængende fossilfrit energisystem, der vil skabe masser af arbejdspladser og sikre grøn energi til danskerne, både når det gælder el, varme og transport. Region Nord er et af de steder, hvor man er længst fremme med udviklingen af Smart Energy Systems. En beskrivelse af fremtidens intelligente energisystem er derfor også en rejse rundt i Region Nord. Til steder, hvor man er i fuld gang med test og implementering af de nye teknologier. Det er her på Institut for Planlægning på Aalborg Universitet, at ideen om Smart Energy Systems er udviklet og beskrevet. Forskerne gennemgår løbende alle dele af det danske energisystem, og resultaterne er blevet grundigt analyseret og sammenholdt med nye teknologiske løsninger og muligheder. The unique thing about Smart Energy System is that in order to identify the cheapest and the best solution, you will have to include the whole system. If you only look at electricity, then you can only find part of the solution. But if you look at electricity together with heating or together with biomass, then you can find better and cheaper solutions to integrate wind and to implement a renewable energy system. Kodeordet er integration. I Smart Energy Systems skal energisystemerne for el, varme og transport spille sammen. De skal integreres for at kunne håndtere den fluktuerende energi. For at blive uafhængig af fossile brændsler, skal Danmark for alvor effektivisere produktion og forbrug af energi. Både på det store kraftværk og i den private husholdning. Den kollektive trafik skal udbygges markant, og energioptimering af bygninger skal reducere Danmarks forbrug af rumvarme med 50%. I 2050 skal danskerne bruge 25% mindre energi end i dag. Og det selvom samfundet vækster, og der kommer væsentligt flere mennesker end i dag. If we do not think of end-use energy savings, and if we do not think about the sectoral integration, then we end up in a situation where we have two problems. One problem is we will not have enough biomass available for our entire consumption. And the other problem is we will not be able to integrate the fluctuating renewable energy sources. Because it is only by having a sectorial integration that we are able to match the demand with the production from wind, PV and wave power in the future. And by doing this, we find the economic consequences of making this transformation are for sure within reach, and the total cost can be at the same level as we have of the energy system today, or maybe even lower. Vind, sol og bølgeenergi kan dække 50% af Danmarks energiforsyning i fremtiden. De øvrige 50% af energiforsyningen kan komme fra non-food biomasse, som for eksempel husdyrgødning, træ og halm. Alt sammen leveret af dansk land- og skovbrug. I Smart Energy Systems er det afgørende at bruge biomassen hensigtsmæssigt, så løsningerne bliver bæredygtige. Det er vigtigt, at Danmark ikke overforbruger biomasse, da det kan påvirke andre sektorer, for eksempel fødevareproduktion. Derfor skal biomassen bruges effektivt og rigtigt.
En del halm og træ bliver allerede i dag brugt direkte som brændsel i kraftvarmeværkerne. Med ny teknologi vil biomasse, halm og træ blive udnyttet til at skabe endnu mere energi. Det vil ske gennem produktion af grøn gas via henholdsvis klassisk biogas og termisk forgasning. I termisk forgasning varmes det organiske materiale op. Den høje temperatur gør, at der udvikles gas. Produktionen har en meget høj virkningsgrad. Termisk forgasning sker blandt andet her på forgasningsanlægget på Harboøre Varmeværk i Region Nord. Anlægget er en af verdens mest succesfulde forgasningsanlæg og har været i drift siden 1993. Anlægget fyres udelukkende med ubehandlet træflis fra skove i lokalområdet. En anden del af den grønne gas vil komme fra klassisk biogas. Produktionen af biogas vil ske med husdyrgødning og andre biprodukter fra landbruget, samt affald fra husholdning og industri. Ambitionen er, at landbruget skal levere en tredjedel af Danmarks energiproduktion. Biogassen vil typisk blive produceret på anlæg, som her på biogasanlægget ved Gårdstrup nær Hjørring i Region Nord. 88% af den biomasse, som anlægget bruger, kommer fra områdets gårde, der transporterer de ca. 300.000 tons gylle frem til anlægget. Resten kommer fra energiafgrøder. Gasproduktionen fra biogasanlægget ved Hjørring svarer til ca. 5.000 husstandes årsforbrug af naturgas. Andre steder i Danmark vil gylden blive transporteret i rør frem til det fælles biogasanlæg. Biogassen produceres ved iltfri forgasning. En proces, der kræver, at biomassen opvarmes til 38-52 grader. Når gassen er udvundet, transporteres den afgassede gylle tilbage til gården. Den afgassede gylle, der kommer tilbage til gården, lugter væsentligt mindre, og gødningen fra den afgassede gylle optages bedre af planterne på marken. Landbruget spiller en meget vigtig rolle i udbygningen af det smarte energisystem. Og vi mærker, at investorer både nationalt og internationalt er interesseret i bioenergi. Og når vi kan fremvise gode budgetter og sikkerhed for investorerne, så mener vi bestemt, der er mulighed for at udbygge området. Den grønne gas kan bruges på forskellige måder i energisystemet. En del vil blive brugt direkte i kraftvarmeværkerne, hvor turbinerne vil blive omstillet fra kul til gas. Andet vil blive brugt til brændselsceller. Gasturbiner og brændselsceller er meget effektive og kan hurtigt tændes og slukkes. Det skaber fleksible kraftvarmeværker, der effektivt kan tilpasse produktionen til den fluktuerende energi fra sol og vind. Kraftvarmeværkerne vil derfor fortsat være en vigtig del af det danske energisystem. Den el, der produceres på kraftvarmeværkerne, sendes ud på elnettet. Sammenlagt vil grøn gas, vind og sol kunne producere al den strøm, danskerne har brug for. Den store mængde varme, som er et restprodukt fra kraftvarmeværkernes elproduktion, vil blive afsat til de 405 lokale fjernvarmeforsyninger, som er spredt ud over hele landet. Fjernvarmenettet i Danmark forsyner ca. 1,6 millioner boliger med varme. Fjernvarmesystemet forbinder elsektoren med varmesektoren. Når der er overskud af vindkraft, så kan kraftvarmeværkerne reducere deres el- og varmeproduktion. Og store varmepumper kan producere varme, som kan lagres i store varmelagre. De mange boliger uden for byernes fjernvarmesystemer vil få varme leveret fra varmepumper, som får energien fra elnettet. Varmepumper kræver nedgravning af en vandledning i ca. 1 meters dybde, da den udnytter forskellen mellem temperaturen i luften og i jorden. Solpaneler på taget af den private bolig eller store kommercielle anlæg er allerede i dag en stor del af varmeforsyningen og vil blive udbygget. Derudover vil varme også blive produceret fra geotermiske anlæg, hvor varmen hentes op fra de høje temperaturer i undergrunden. Elbiler er en måde at bruge vedvarende energi på i transportsektoren. Men elbiler gør det ikke alene. Nye teknologier og løsninger skal i spil for at sikre vedvarende energi til hele transportsektoren.
Et af disse nye teknologier er konvertering af den grønne gas. En konvertering, der skal ske på et såkaldt hydrogeneringsanlæg. Et anlæg, som er under etablering i Hobro i Region Nord. I hydrogeneringsanlægget boostes den grønne gas med brint og CO2. CO2'en udvindes af kraft-varmeværkernes røg, og brinten vil blive produceret af overskud af el, som skabes, når de mange vindmøller producerer mere el, end der er brug for. Brinten produceres gennem elektrolyse, som ved hjælp af el spalter vand til brint og ilt. Forskellige flydende og gasformige brændstoffer kan produceres ved hjælp af hydrogeneringsprocessen. For de flydende brændstoffer drejer det sig om metanol og DME. I Smart Energy Systems bruges metanol primært til køretøjer, som ikke kan omstilles til el. That's right. Methanol is one of the solutions that can bring us to 100% renewable energy within transport. The main problem to put transport on renewable energy is that if we don't think about this in a holistic way, we will not have enough biomass resources to make the transformation. If we use the technologies, the first and second generation technologies that are being focused on today, we will simply not have enough biomass available for covering both the balancing in the electricity sector and the needs in industry and also all the needs that we have in the transport sector. If we focus on the transport sector, we need of course to have the personal vehicles on the on electric or battery electric vehicles. But then we have all the heavy transport in trucks, we have ships and we have aviation. And here there are a number of solutions that we can use, and one of them is methanol, another could be methane. However, for both of these we need to find some ways where we can get power from wind or from PV into the fuels that we run the trucks, ships and planes on. If we don't do that, then we will not have sufficient biomass resources available for the transport sector. Den grønne gas kan også anvendes direkte i transportsektoren. Det kræver gastankstationer og tilpasning af bilmotorer til gaskørsel. Direkte anvendelse af el i biler bør have højeste prioritet. Men den grønne gas kan anvendes som supplement, sandsynligvis i lastbiler og skibe. I Frederikshavn i Region Nord er flere af de lokale busser omstillet til at køre på grøn gas. Og der planlægges med en udbygning, der på sigt skal kunne dække store dele af kommunens kollektive transport. Grøn gas kan også sendes ud på det landsdækkende naturgasnet. Grøn gas er nemlig, når den er renset kemisk set, det samme som naturgas. Naturgasnettet giver mulighed for at lagre gas i store mængder. Det sker i kaverner, som er store hulrum i undergrunden. Her kan man lagre 25% af Danmarks årlige forbrug af gas. I takt med, at naturgassen i Nordsøen slipper op, kan grøn gas gradvist erstatte naturgassen i vores gassystem. Samtidig kan grøn gas hjælpe til med at skabe balance mellem produktion og forbrug i det danske energisystem. Når der er meget sol og vind, så producerer vi grøn gas. Når der er lidt sol og vind, så bruger vi grøn gas. And that's the whole idea of Smart Energy Systems, to combine green gas and the integration of wind and solar and make this all work. But it's not only the technical thing to do this, it's also how to implement it. And it also the idea that if we invest in doing all this in countries like Denmark and other countries that import fossil fuels, then we will spend the money on investments and then we will save imports of fossil fuels. And doing this is one of the best economy boosters we can have and job creations that we can possibly have in economies like the one in Denmark. Med udrulningen af Smart Energy Systems vil Danmark få et integreret, bæredygtigt energisystem, hvor energien produceres, lagres og forbruges effektivt.
Smart Energy Systems vil betyde, at energien ikke længere produceres på få centrale kraftværker. Fremover vil en stor del af energien i Danmark blive produceret lokalt. Et eksempel er Mariagerfjord Kommune i Region Nord. Kommunen køber i dag energi, primært fossil, for ca. 1 milliard kroner om året. Penge, som forsvinder ud af kommunen. I fremtiden vil lokale virksomheder kunne tilbyde kommunen at producere en stor del af denne energi som vedvarende energi. Det vil i givet fald betyde mange nye, varige jobs, og det vil bidrage til en væsentlig forbedret økonomi i kommunen og for Danmark som helhed. For Mariagerfjord Kommune vil en omlægning af energiproduktionen, sådan at vi køber i dag for 1 milliard eksterne fossile brændstoffer til internt produceret biomasse med mere, betyde, at vi vil få dels en stribe en produktion ud af det, et antal arbejdspladser og et kompetenceløft. Hvis vi laver det regnestykke, at en arbejdsplads skal omsætte 1-2 millioner kroner om året, og dividere det op i 1 milliard, jamen så får du de der 500-1000 arbejdspladser over den periode, som det vil tage at få lavet den her omlægning til vedvarende energi, som vi kan være selvforsynende med. Vi har regnestykker, vi har undersøgelser, der viser, at det potentiale er til stede, og så skal vi have systemerne til at passe sammen. Der er også noget, der hedder afgiftssystemer og den slags ting der. Men kan man få det hele til at passe sammen og leve op til regeringens vision 2050, så er det en vej frem, der vil betyde meget for den lokale økonomi. Den egenproducerede energi og det lokale ejerskab vil betyde en stor forsyningssikkerhed for Danmark. Uanset hvad der måtte ske på den storpolitiske scene, så vil ingen kunne lukke for energien til danskerne. Sidst, men ikke mindst, så vil Smart Energy Systems betyde, at Danmark får frigjort sig fra den fossile energi. Til gavn for miljøet, klimaet og økonomien.